Hvordan går det med de her gode herrer? Holder de øje? Vil jeg sige, vi har sgu oplevet mange sjove ting. Det har vi. Og ja, jeg vil nok sige, at du har en skide god smag. Jeg har altid fået at vide, at Tage han lignede mig. Og jeg har altid fået at vide, at af vores tre sønner fik du lov at vælge først. Og du tog Tage for havet den kønneste. Den fæs ind, ikke? Jo. Så er der en anden ting, jeg også ville have lov at sige, og det var dengang, du tog fusen på os. Farmor her, hun skulle være gudmor til Tim. Og I havde jo spurgt, om I ikke godt kunne få Tim døbt i Rigskov. Det kunne ikke lade sig gøre, for I var jo flyttet ud sydpå. Røde Vandal, han var jo flyttet ind til Aarhus Domkirke, og ham kontaktede I. Og han sagde, jamen det er helt i orden. Og hvad vi ikke vidste, og det var der I to fusen på os, det var, at I ville giftes. Men så sker der jo det, at midt under prædiken, hvor dronningen var til stede, og hun sad der fint, og Gud, hvor sang hun falsk. Det er sådan en tidsvægning. Men det korte og lange var bare, at da prædiken var færdig, så siger Frode Vandal, den der familie fra Rigskov vil jeg gerne have bliver tilbage, for jeg har lovet at fortælle om Aarhus Domkirke. Og vi tænkte, han er rablende skør, for det skulle jo holdes hjemme hos os også i et telt, ligesom det her. Og hvad sker der? Ja, vi tager jo ikke andet, dronningen går ud, og vi går tilbage, så siger han, vi skal op til alderet. Og min kone har sagt, du snakker alt for meget, men det vil jeg nu altså gerne. Og senere får vi jo så at vide, at pludselig, som vi sidder deroppe og hører om Aarhus Domkirke, der er startet i 1242, tror jeg det var, og blev færdig i 1248, der lyder der pludselig et år. Og
hvem kommer ind? Det gør I to gående som brudepar. Og senere får vi jo at vide, at I har sagt til bruder Vandal, vil du godt døbe vores barn, og vil du godt vide os? Og bruder Vandal har jo en meget fornuftig mand. Han sagde, jamen jeg synes bare lige, at rækkefølgen burde være omvendt. Men det ville I ikke. Og så var det, bruder Vandal sagde, ja lad os nu se. Aarhus Domkirke startede i 1242 med at blive bygget. Den var færdig, rimelig færdig i 1248. Den har aldrig været udsat for det, men en gang skal være den første. Og ved du hvad? Vi kunne blive ved med at fortælle om dig fra nu af og så til den 30. den her måned. Så meget har vi oplevet sammen. Det vil vi ikke. Nej, vi vil bruge jer alle sammen, og derfor har vi altså udarbejdet en lille sang, som jeg vil bede jer alle sammen om at hjælpe os med at synge om jer to. Er det i orden? Ja! Godt.
der! Hurra! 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 Var det godt? Hurra! Var det dødt, Thomas? Var det vildt? Dødt! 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 Vi har været gift 25 år, og I har altid været der for os. Det er også sige, nu sender jeg lidt videre bolden, fordi I har også været der for os. Og støttet os, da vi har små børn, og været der for os. Det er vi rigtig glade for. Tusind tak. Og selvfølgelig mangler vi Mettes forældre i dag.
Jo, vi gør. Ej, jeg tror, det gør vi. Jeg vil sige specielt din mor, som jeg selvfølgelig har kendt lidt, vil jo rigtig gerne have været her i dag. Og havde hun været her, så havde hun siddet på den her stol ved siden af mig. Så skulle du nok lige have ryggen taget. Så har jeg lyttet til en god ven, der hedder Johnny, fordi han har holdt sølvbryllup, og han sagde her sidst, vi var sammen taget, du skal sige et ord til Mette, gør lige som mig, skriv det på din mobiltelefon, det har jeg gjort her til morgen, da jeg lå var vågen, lige sådan unger, ja, så det holder jeg mig lige til. Så du og jeg, Mette, vi gør alt sammen, faktisk, vi tænker ens, og vi lyder hinandens selskab, og du er min bedste ven. Dig, de kone. Ja. Det er jo det. Der er én ting, jeg vil sige, der er én ting, vi aldrig er blevet helt enige om. Nå. No. No. Okay. Det får vi på plads nu. Det er 1987. 30. oktober på Downs. Der mødte vi hinanden for første gang. Og jeg var i byen med en kammerat, der var masser af mennesker. Vi sad ved et aflangt bord. Kendte ikke hinanden. Du sad nede på den ende, og jeg sad på den anden ende. Og havde din mors hjemmestrik, tror jeg. Ja, min hjemmestrik, trøjebord, jeg var bare klar. Ja, det gjorde jeg. Og så sad den pige dernede i den anden ende, og hun synes, det var evigt skægt. Og når der var tomme ølglas på bordene, så blev de kørt op ad bordene. Og det sidste bord, som jeg sad ved, det var lige en tand højere end alle de andre. Så det betød jo, så røg de hen over mig. Kan du huske det? Ja. Så kan du også godt huske, hvem der jagtede ved. Ja, men jeg kunne simpelthen ikke gå i fred for dig. Nej, jeg kunne ikke gå i fred. Så det der, vi er uenige. Vi er uenige. Så vil jeg sige, har du nogle vidner på det? Ja. Jeg var det også. Så vil jeg så sige, jamen, kan vi få en afprøve? Har jeg nogle vidner til stede her? Ja, ja, ja. Det er aftalt. Det er afklart. Ja, det er mig, og jeg kunne ikke gå. Men der var jo alligevel noget andet, der triggede. Du var lidt smart over det der. Du lukkede mig også til det her. Vi skulle ses igen. Vi mødes 14 dage efter på Downtown også. Og jeg havde jo talt, at jeg var inde i militæret. Okay. Så du sagde, at vi ses her om 14 dage, og så regner med, at du har en rød beret med til mig. Yes. Nu er det sådan, at militærfolk her, de ved godt, at en rød beret, det er ikke fordi, man lige får fat i. Men det lykkedes mig da. Der var det heldigvis sådan en butik nede i byen. Så du fik en MP-beret, og vi mødtes her 14 dage efter, og så aftalte vi sådan set, vi skulle ses igen, men der skulle også gå lidt tid imellem. Det skulle ikke være sådan, vi ser så hele tiden. Vi skulle ikke blive trætte af hinanden. Det er vist ikke helt overholdt. Så hey, hvornår kom Sanna og rejser? Det kom først senere. Skål. Hvornår er her i sangelej? Kommer lige det. Det gider vi ikke at høre. Tommy, nu bliver du så også blandt ind i det her. Rolig. Var der vel? Vi begyndte jo så sent af den, og jeg vil sige, at vi skulle sådan ud op i natten anden. Du må ikke fortælle det. Så skulle vi jo også vores familie, og jeg tror, at begge to, det var et lidt kulturschok for os begge to. Jeg kom jo, synes jeg selv, på nogle trygge rammer og familie, det gjorde du også, vil jeg skynde mig at sige, men du havde meget det der med, at du havde sagt det så mange gange, du var overrasket over, når du kom til hus også. Jeg vil sige, der gik det jo så 4 år faktisk, før du turde spise på de andre. Mette, hun var ekstremt generet i de første 4 år, det tror jeg, min mor faktisk kan ikke gælde til mig til. Du stod altid ude i bryggelse. Du har så indhentet det siden. Du var meget overrasket over det der, når vi skulle spise, så var der fadet frikadeller.
og man kunne bare spise det, man ville. Ja. Det var du meget overrasket over. Ja. Men jeg vil så også sige, at jeg var så også lidt overrasket over at komme ind i din familie. Fordi, jeg skal selvfølgelig sige, at jeg blev taget godt imod af alle steder, men der var fandme stor. Og der var godt nok gang i den, skal jeg love det for. Men jeg blev taget godt imod, og jeg kan huske, nu gik Lars. Nej, det er jo ikke Lars. Kom nu, Lars. Skal du tisse? Jeg skulle hjem. Nå, så venter vi lige på ham. Men den tager vi til. Altså. Men blandt andet gode fætter kusine, fester. Det var fandme en helt hus, der blev fyldt, når vi skulle afsted. Helt fantastisk. Det var jeg vildt overrasket over. Og det var en dejlig tid. Nu skulle vi så lige have Lars her. Okay, der kan jeg sige, din far, han var jo, ham det er også godt nævne, han var jo lidt sådan en stille type, som altid sad vi på sin stol, og så havde han sin øl nede hernede, og så havde han politikrammeren heroppe bag ved gardinen, fordi når jeg kom derind, så skulle jeg ikke se det. Nej, du kom jo for sandt. Jeg kom for en fin familie, som jeg havde nogen gange fået at vide. Ja, så lidt på det, da han fandt ud af, en dag han sagde, jamen jeg kendte også en, der havde taget en gang. Ham arbejdede jeg sammen med, nu har jeg nok hørt for mange af jer. Han hed så bare Hansen til efternavn, hvor jeg så siger, at det er jo min farfar, han hed Tage Hansen, og han var også ølmand. Så de havde arbejdet sammen, så verden var jo lille, og efter det, jamen så kom øllen op på bordet, og den blev på bordet, hver gang jeg kom, og politiradioen, den blev så strukket frem, fordi det skulle nok alligevel, så jeg var egentlig bare helt almindelig. Så var det jo Lars, nu er jeg nødt til at nævne, selvom han ikke er her. Lars han var jo også en spansmager, må man jo sige. Og han havde jo vildt fik lov at låne hans bil. Og han havde sådan en gammel Volvo stationcar. Det var ikke bare en almindelig Volvo stationcar, det var sådan en gammel ligevogn. Postvogn. Så den lånte vi. Men den var så gammel, at den blinklysen den virkede ikke på den. Så vi skulle rulle vinduerne ned, og så når vi drejede, så skulle vi gøre sådan. Det gik også fint. Og det var også Lars, der kørte os ind til byen en gang, hvor vi skulle i byen med os på downtown og møde nogle venner. Og så siger han, at han vil godt køre os ind. Jeg kan ikke huske, at det var med Claus. Nå, det er også lige meget. Vi skulle bare komme om bag, vi lå der om bag, og så skulle han køre os ind. Og så stod, da vi kom ind til downtown, så stod kammeraten der og ventede. Og så Lars, han sprang ud i bilen, og hen til de der, han kendte dem ikke, de kendte ikke ham. Så siger han, fy for satan, siger han så. Her samler man sådan en ung par op. Ligger, så giver dem en tur, og så ligger de fandme og boller bag. Og Hasse, dig var jeg også i byen med, det var også sammen med Lars. Vi var på Tors kælder. Jeg ved ikke, om det er nys for, at han bare skulle med i byen og indvise, men vi var i hvert fald dernede, og vi sad jo på sådan nogle lange bænge, og jeg sad over for jer. Og så kom der en gut og satte sig ved siden af mig. Det skulle han ikke have gjort. Jo, jeg tror ikke, han nåede cigaret meget, men han fik i hvert fald en par hurtige. Og så lå han der. Det er jo i hvert fald chokeret. Så sådan gik det, men jeg har taget godt imod, og tak til jer. Det er altid spændende, og en god familie, og jeg er glad for en del af det. Der sker noget. Ja. Så Mette, du og jeg, vi startede der i 87, og i 88 der flyttede vi sammen i Trillegården, boede der et par år. Så flyttede vi ud i Unheard, og i 92 der blev vi gift, og Tim han var også kommet til, han blev døbt der. Og i 93 der fik vi Mik, og i 95 der fik vi Rasmus. Jeg skal ikke sige, jeg kan huske, jeg kan huske det, jeg kan godt huske årene. Så, og jer drenge, tusind tak, fordi I er som I er, og tusind tak for de fine ord, jeg har sagt. I er bare nogle gutter mænd, og I er nogle voksne, og vi er stolte over jer, og piger, dejligt svir. Tak til jer. Så, hvis I er med det, du og jeg, det er i stedet for at sige, så siger jeg, du og jeg, ikke? Det er bare bedre, det lyder bedre. Du er en fantastisk mor, du er en fantastisk svigermor, en fantastisk hustru. Hør! Ja, du passer på os, og du vil gå igennem ildevand. Og når jeg tænker over, så de her 25 år, de er jo bare bedsen afsted. Og hvorfor er de det? Sådan er det, når man er godt selskab. Så går tiden bare hurtigt. Så Mette, jeg håber, vi får rigtig mange år endnu. Så jeg siger så.
Og så håber jeg, at vi siger skål. Det så langt. Hurra! Hurra! Skål. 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 Skål